Udvejning af doseringspumpe. Først tændes maskinen. Herefter trykker man cursor for at indstille maskinen. Slangen indsættes og trykkes fast. Ved indstillinger indtaster vi, at der er et pumpehoved. Så noterer vi slangens tykkelse. Her der skal vi bruge 10 ml per dosering, og pumpehastigheden indtastes. Vi skal bruge 10 doseringer, og vi vælger en pausehastighed mellem doseringerne, så man kan nå at aflæse vægten. Desuden kan man her se, hvad vej vandet bliver pumpet. For at sikre sig, at der ikke er noget luft i slangen, sætter man begge ender ned i måleglasset med vand og trykker prime. Herefter tager vi den rigtige ende af slangen og sætter over i den koniske kolbe, som står på en nulstillet vægt. Doseringspumpen tændes. Mellem hver dosering noteres vægten i skemaet, og efter alle 10 doseringer udregnes vægten på hver enkelt dosering, og den sande volumen kan udregnes.